Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power and the glory, forever and ever. Amen. And now, the Right Reverend Bishop Sagan Kisco, moderator of the NELC, will present the garland here at this tablet, saying that Hans Peter Børresen was baptized and confirmed here in Our Savior's Church. And on behalf of Our Savior's Church, the Reverend Preben Olholt will place some flowers. Grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Ghost be with us all evermore. Amen. Yes, she on earth has union with God the Three in One, and mystics with communion with those whose rest is one.
at de dog kunne nænde det. Og så på en festdag som denne. Replikken blev afleveret til præsten i kirkedøren efter konfirmationsgudstjenesten af en utilfreds kirkegænger. Det præsten kunne nænde, viste sig ikke at være andet end at han havde prædiket over dagens evangelium, der efter kirkegængerens mening var aldeles uegnet til den festlige lejlighed. At de dog kunne nænde det, og så på en festdag som denne. Replikken ligger lige på læben i dag, hvor vi her i Vor Frelsers Kirke fejrer Dansk Santalmissions 125 års jubilæum. En festdag for 125 år i evangeliets tjeneste i lande som Indien, Bangladesh, Nepal og Filippinerne. På en sådan festdag ligger det ligesom i luften, at solen helst skal skinne fra en skyfri himmel, mens vi tilsvarende lufter lyssyn og optimisme. Evangeliet til i dag er imidlertid ingen solstrålehistorie. Tværtimod. Evangeliet til i dag holder os fast på virkeligheden ved at handle om det virkelige liv. Og det har som bekendt både en dag og natside. Så brød solen frem af den kulsorte sky, også på denne festdag. Synligt i kirkens prægtige barokaltertavle. Og hvad nok så vigtigt er, usynligt i vore hjerter. Til ny oplysning, til liv og salighed. Så lad, o hjertemilde Gud, dit ord i kraft forkyndes, og dette store himmelbud i hele verden yndes, at folk må se, hvor god du æst, og holde daglig frydefest i Jesu rige nåde. Amen. Mission er altid for menneskelivets skyld, det hele menneske. Og derfor omfatter mission altid forkyndelse og undervisning, sygdomsbekæmpelse og bekæmpelse af social nød og elendighed. Mission er at blive sendt ud og sat i gang af kirkens herre med hjerte, mund og hænder. Herom vidner også Santalmissionens arbejde igennem de 125 år. Kirker, skoler og hospitaler er blevet bygget. Landbrugsprojekter og udviklingsprojekter sat i gang. Og i de seneste år storbymission i Calcutta slum, radiomission og deltagelse i arbejdet for og blandt Vestens unge i Østen. I de forløbne 125 år har missionsarbejdet gennemgået en total forandring. Fra at være ledet og styret af det hjemlige missionsselskab, til at være ledet og styret af de selvstændige samarbejdskirker. Hvor det hjemlige missionsselskab netop er samarbejdspartner med det formål at støtte og styrke kirkernes arbejde efter behov og ønsker. Det svarer helt til Santalmissionens erklærede linje
sådan som den for eksempel er skildret i jubilæumsbogen Vinduet til Asien, når det blandt andet hedder Grundtvigs tanker om folkeligheden som den jordbund, som den kristne menighed skal vokse i og som den præges af, således at der bliver forskel på kristenliv i Danmark og Indien, har været med til at forme Sandtalmissionens praksis fra første færd. På den baggrund er det let og lige til at sende en hilsen fra den danske folkekirke til de kirker og menigheder, som Dansk Sandtalmission har været med til at opbygge gennem de 125 år. Og en hilsen til det jubilerende missionsselskab med ønsket om Guds rige velsignelse over dets arbejde og medarbejdere. Tak for fællesskab i tro og tjeneste. Her i er vi et i Kristus. Så fremad da i Jesu navn. Lad os med apostlen tilønske hinanden. Hvor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med os alle. Amen. Velsigne dig og bevare dig. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Thank you.
på Dansk Sandselmissions vegne vil jeg gerne byde alle hjertelig velkommen til denne fest eftermiddag, som vi, som man også kan se i programmet, har kaldt det store møde. Velkommen til venner og medarbejdere fra nær og fjern, som har glædet os ved at ville være sammen med os på denne festdag. Det begyndte med to unge, en kvinde og en mand, som sammen skulle leve kærligheden. Dem gav Gud hele jorden, herligt ubrugt land, og over verden hvilede Guds fred. Det begyndte i Guds vilje og af Guds overflod, og langsomt kom det til Guds drøm at ligne. Nu så Gud hele verden. Nu lå den for hans fod, så sårbar, at Gud måtte den velsigne.
ørkenspred. Santa Paganas er landet, hvor jorden er brun som folkets hud, og risen er grøn, når den plantes ud. Det folk er fattigt på jordisk mønt, men rigt på flid, på smil og snille. Og her er Guds kærlighed blevet forkyndt, fordi der var nogen, der ville. Og så får et folk historie. Her kom to par og fandt deres sted, den gerning, som de skulle gøre. De fandt et folk, der var ved at gå til, men dog var i stand til at høre. De såede ordet i frugtbare muld, og sten på sten lod de vende, for Gud havde kaldet dem til at gå ud, og Herren har magt til at sende, og så får et folk historie. Børsen lignede en patriark. Skægget var hvidt og frodigt, øjnene milde og troen stærk, men sindet var ydmygt, frimodigt. Han havde fundet i dåben Guds fred, og derfor måtte han vandre. Han var en Johannes i kærlighed, gør en lille, elsker ved andre. Og så får et folk historie. Skriftsrud var høj og skarp og klog, øjnene faste og rolige. Tanken var hurtig, og han lærte sprog. Kræfterne helt utrolige. Han var en Paulus i kraft og ånd, selv fundet af Gud i sit fængsel. Denne Guds nåde førte hans hånd, at dele den ud var hans længsel. Og så får et folk historie. De fandt en landsby, hvorfra de gik ud. Benagaria glemmer vi ikke. De byggede huse og kirker for Gud, og agtede santalernes skikke. For de havde set, at skal Gud være nær og leve i menneskers hjerter, skal santalen ikke være halv europæer. Gud bruger de evner, som er der, og så får et folk historie. De så, at en kirke bedst klarer sig selv, når den spiller på egne strenge. For mennesker ydmyges, når de er i gæld og lever af tækkede penge. Den præst, der harver og pløjer sin jord og er sine naboers lige, ved bedst, hvem nøden trykker og hvor der kan sås til frugt i Guds rige. Og så får et folk historie. Og skriftsrud og børsen talte og skreg, og vandt sig talrige venner. De hjalp, da sulten forfærdelig blev, og mættede venner som fjender. De byggede langsomt en menighed op, med kirker og skoler, stationer. Som årene gik, fik Guds kærlighed krop, og virkelig gjorde visioner, og så får et folk historie. Og også i Danmark de rejste omkring og talte, så folk måtte høre, at her skete store og herlige ting, som Gud ville have, de skulle gøre. De kaldte en flok til at støtte og give, til at bede for sagen med iver. Og danskerne lærte velsignelsen i, at vi får meget mere, end vi giver. Og så får et folk historie. Og vel var de mennesker og havde fejl, men de brugte dog deres talenter. Et skrøbeligt menneske er også Guds fejl. Gud spiller på alle tangenter. Da kræfterne svandt, var tjenesten slut. Men der stod der en kirke i folket, hvor mennesker blev døbt, og brødet blev brudt, og Guds ord til liv blev fortolket. Og så får et folk historien. Der bor et folk ved Ganges bred, et folk blandt mange andre. Det har nu smagt Guds gode fred, og ved, at ordet skal vandre. Nu går de selv og giver, hvad de får. Evangeliet taler på Roni, Santali, Bengali, Nepali, Tagalog. Og det er der virkelig mission. Og så får Guds folk. Thank you.
Hjertelig tillykke. Tillykke med de 125 år. Man kan faktisk overhovedet ikke se det på jer. Tak fordi vi måtte være med. Ligesom jeg har glædet os utroligt til denne dag, og det er der gode grunde til. Må jeg begynde med to billeder. Det første. Syd for Buenos Aires i Argentina ligger en lille by ved navn Tandil. På en bakketop uden for byen står en stor granitstatue. En mandsperson. Hans navn er Hans Fugl, eller som de siger der på egnen, Juan Fugl. Han var dansker, og han var lærer, og han var fra Møn. Og i begyndelsen af 1840'erne kom han her til Tandil i Argentina. Han grundlagde en dansk koloni på stedet, blev foregangsmand inden for landbrug, byggede en mølle og et bageri, og blev medlem af byrådet. Da den danske koloni så oplevede sit første dødsfald, og den katolske præst nægtede at give danskeren en kristen begravelse, så påtog Hans Fugl sig opgaven at forestå en evangelisk luthers begravelse og grundlagde på den måde en dansk menighed, som stadig trives på stedet. Vi besøgte Tandil, og vi så Hans Fugl i juli måned 1991, og for at sige det lige ud, vi var egentlig lidt betaget, og vi var også lidt stolte. Nu kan jeg godt se på forsamlingen, at de sidder og tænker, det er det gale manuskript, han har fået med. Rådigt. Billede 2. I Benagaria, 400-500 km nord for Calcutta. Lige op ad kirken der på stedet, sådan som alle her ved det, findes en stensarkofag med de nordiske rester af Hans Peter Børsen. De jordiske rester af ham og af Lars Olsen Skriftsbud, som for 125 år siden kom hertil for at bringe det kristne evangelium til santaler. De kom med skib til Calcutta, og de rejste til fods og med oksekærre til Penagaria, hvor de byggede deres hus, som stadig ligger der, og startede missionsvirksomheden. Søndag den 1. marts i år var vi der. Der blev holdt en kort andagt på stedet, og vi lagde blomsterkranse både på Børsens og Skræftsruds grave, og for at sige det lige ud, vi var lidt betaget, og vi var også lidt stolte. Jeg vil forsøge at give jer et par glimt af indtrykkene på den meget givende og meget koncentrerede rejse. Onsdag morgen kl. 7.30 satte os vi i toget fra Calcutta til Rambouillet. Det blev en utrolig rejse. Turen skulle have varet 4 timer, men det kom til at strække sig over næsten 7. Årsag, en grim togulykke natten før vores rejse, med flere dræbte og mange sårede. Men faktisk var det meget lykkeligt, at turen blev en noget langstrakt affære. De skiftende landskaber, rigsdyrkningens mange detaljer, sukkerrørenes behandling, landsbyerne, sælgerne på de mange stationer, det time lange stop på grund af en uventet strejke, demonstrationer på stationerne og Camaleses evindelige diskussioner med personale og livvagter og småhandlende, alt sammen var det med til at give os en oplevelse, der kun mindede meget, meget lidt om togrejsen fra København til Aarhus. Da vi ankom til Rambouillet, blev vi modtaget af biskop Kisko, og sammen med ham tilbagelagde vi turen fra Rambouillet til Dunkirk. Denne del foregik per kip, og undervejs skiftede vi livvagter.
De var med overalt af hensyn til Santalmissionens formand. Og når vi skiftede, livvagt, så skyldtes det jo, at vi kørte fra Vestbengalen og ind i Bihar. Vi siger tak til Santalmissionen. Til Santalmissionens bestyrelse og generalsekretær, fordi I fik idéen. Vi siger tak til formand Torkild for fint rejseselskab, og vi siger som sagt en stor og varm tak til vores værter i Indien. Tak fordi I måtte rejse i Børsens fodspor. Selvom det var per fly, per tog og per jeep, hvor det eneste vi havde fælles med Børsen og Skræftsrådet, var det røde vejstøv. Det røde vejstøv, der i flere uger stadig fik min barbermaskine til at skrige. Tak for det hele, siger vi. Skulle det være en anden gang? I extend my heartfelt thanks for inviting me to participate in this 125th Guest of the Santalmission of the Northern Chest Work in India. Jeg siger hjertelig tak, fordi jeg er blevet inviteret til at fejre 125 års jubilæet sammen med jer. So thank you very much. Mange tak. Dear beloved brethren and sisters in Christ. Kære brødre og søstre i Kristus. On behalf of the Northern Evangelical Lutheran Church and on my behalf, I bring greetings to the Danish Santalmission
and to all of you on this auspicious occasion of 125 years celebration of the Santal Mission of the Northern Churches Force in India. På vegne af den nordindiske evangeliske lutherske kirke og på egne vegne bringer jeg hilsen til Dansk Santal Mission og til alle jer i denne glædelige anledning, hvor vi fejrer 125 år for Santal Missionens arbejde i den nordindiske kirke. May Christian unity, Christian service and Christian victory be yours forever. Må kristen enhed, kristen tjeneste og kristen sejr være jeres for evigt. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Må Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med jer nu og altid. Once again I thank you for inviting me to participate in this function, and especially again I promise to our minister that I will bring with me to the NALC from the book and from Organization of Admission and also Organization of Admission. Endnu en gang, tak fordi I inviterede mig med til festen her, og jeg skal love at bringe hilsen til min kirke, både fra kirkeministeren og kirkeministerens frue, og formanden for Dansk Santal Mission i det hele taget. Himlene rystes og stjernerne drysser, hvor solen bliver slukket og dag bliver til nat. Som lynet kan ses fra østen til vesten, skal menneskesønnen komme i magt, og alle hans engle skal samle de spredte, for himlenes Gud glemmer ikke sin pagt. Thank you.
for et år siden påbegyndte planlægningen af jubilæumsfejringen, gjorde vi os mange tanker om, hvordan vi kunne arrangere en fest, der blev et udtryk for tak for 125 år, samtidig med, at det blev klart for alle, at vi var unge nok til at tage 125 år mere med. Vi har igennem festgudstjenesten og jubilæumsfesten her oplevet, hvordan mission er et rygte, der som en løbeild farer og brænder. Nu sendes vi så tilbage til verden og hverdagen med ny inspiration. For på de ord skal det gladeste budskab udbredes. Også ved os skal der vej for dit åsyn beredes. Så overalt Jesus som frelser påkaldt, du skal med knæfald tilbedes.